Ja, men skal vi ikke starte nu? Goddag og velkommen til alle sammen. Og velkommen til alle vores gæster. Og velkommen til Dennis. Og velkommen til Jesper. Dennis fra K7 Kærgård og Jesper fra Datacom. Og mig og Morten fra FutureLink her. Jeg tror, at det her webinar her, der tror jeg faktisk, det bliver... Ja, jeg skal ikke sige så meget, tror jeg. Men jeg har fået en lang agenda, det I gerne vil snakke om. Og der er der rigeligt til de her 3 kvarter, vi har sat af nu her. Men, ja. Nå, systemet fungerer på den måde, det har jeg allerede fundet ud af. Over til højre, der er sådan, hvor man kan skrive en masse spørgsmål og forskellige ting og sager. Og ja, det er bare at spørge løs undervejs, så tager vi spørgsmål, som de kommer. Vi lægger nok også nogle polls ud, nogle spørgsmål til de, hvad med det og hvad med det, så vi skal nok være med at overspamme jer på det. Og så har vi en præsentation her, og det er ikke fordi vi sådan skal bruge så meget tid på det, men det vi jo skal tale lidt om i dag, det er selve faktura flowet og match og e-faktura, og vi har jo inviteret Dennis med nu her, og som er kunde og bruger af det system her. Og det kunne være, at Dennis, du måske lige skulle sådan kort lige præsentere dig selv. Hvem er du? Og ja, det kan jeg sagtens, og hej til alle derude. Mit navn er som sagt Dennis. Jeg sidder som controller i virksomheden Kærgård i administrationen. Men i Kærgårds administration varetager vi også nogle opgaver for nogle af vores søskenvirksomheder, som blandt andet SR-Pack, som vi nok også kommer ind på senere. Og jeg tror, jeg er med i dag, fordi at vi har 2 vidt forskellige virksomheder i samme koncern, som bruger godkendelsesprocesser og indkøb vidt forskellige. Så det er lige fra den ene yderlighed og så helt over til den anden, hvor det er, at man lige kommer ind på, hvordan det er, at samme system kan håndtere alle de forskellige scenarier, vi arbejder med. Indledningsvis beklager lidt, hvis jeg kommer til at kigge lidt op en gang imellem det, fordi at lige hernede foran, der har jeg mit kamera, og der er en kamera, hvor der står i præsentationen, der bliver alt for lille i forhold til de små vinduer, hvor det er her. Så en gang imellem kommer lige til at kigge op. Det er ikke min bedste side, men jeg håber, at I lige kan se bort fra det. Ja, det er super. Tak, Jens. Hvem er dig, Jesper? Hvem er du her? Jamen, jeg hedder Jesper og kommer fra Datacom, sidder i vores Jyllandsafdeling i Sabro, og har hygget mig med Uniconta siden 2016, bliver det efterhånden. Og tidligere end det har jeg lavet masser af C5 og Visma og alt muligt andet. Så jeg har været ude og se nogle virksomheder igennem tiden og se, hvordan man bruger de forskellige ting. Og har igennem en del år hjulpet med Dennis og Kærgård med lidt Uniconta. Ja. Ja. Og hvad med dig, Morten? Udover at du lige skulle have en kop kaffe der. Ja, ej, der var lige nogen på døren. Jamen, jeg sidder som konsulent her i FutureLink, og jeg sidder med alt fra at lytte til Dennis' gode og mindre gode idéer, og få det implementeret, og også give demoer til nye kunder, og få sat alt det, de ønsker i vandet, og koordinere med vores egen interne udviklingsafdeling om, hvordan det skal laves. Så der er mange hatte, men primært indgangsvinkel til både eksisterende og nye kunder. Ja, og bare lige kort om mig. Jeg kommer også fra FutureLink, og jeg arbejder sammen med Morten i hverdagen. Slet ikke med teknikken, mere med kunderne og med salget. Og så arbejder jeg også med Jesper, som er en af vores store forhandlere med det. Og Dennis også selvfølgelig. Men Dennis, du vil jo mest snakke med vores tekniske folk. Altså. Det vi har fundet ud af, du forstår ikke noget af teknikken alligevel, så det er kun Morten. Nej. Det har I jo fundet ud af, ja. Så det er godt. Så, men vi har en agenda her, som vi faktisk har ændret en del gange, men det er sådan ligesom de her ting og sager, vi gerne vil snakke om. Og det vi jo gerne vil bringe frem her, det er jo, hvad er det for en løsning, som Dennis han har fået og kørt med, og det er jo et samspil mellem Dennis, Jesper og Morten og derudaf, og jeg har også en lang liste med alle mulige områder, som vi gerne vil ind på. Og så vil vi måske også gerne lige vise noget. Nu ser vi lige, hvordan tingene de udarter sig, hvordan vi kommer frem
i de emner, vi skal snakke om. Og til sidst måske, Morten, eller det kan også være, at du siger undervejs, hey, jeg vil godt lige prøve at vise noget her, så tager vi det så også frem på skærmen. Så med det oplæg skal jeg så ikke bare smide bolden til dig, Dennis og Jesper. Prøv at fortælle os lidt om, hvad er det for en løsning? Hvad er det for nogle opgaver, vi løser hos Kærgaard og K7 Group? Og som sagt, er der jo 2 forskellige selskaber. Ikke? Det er 2 forskellige måder, jeg arbejder på. Selvom vi betragter jer som samme kunde. Ja. Skal jeg bare tage teknikken, eller hvad, Jesper, tænker du? Det tænker jeg, at det er dig, der sidder med det til dagligt. Jamen, det er så fint. For at man som udgangspunkt skulle eller skal kunne oprette et indkøb i Unikonta, er det jo første betingelse. Det er jo, at du rent faktisk kender varerne, hvad det er, du skal købe. Sådan indledningsvis, hvis du skal gå fra proces A til Z i forhold til, hvordan du håndterer varen i et ERP-system som Unikonta. Hos Kærgaard, der gør vi lidt anderledes. Vi kender ikke nødvendigvis de varer, hvad vi køber i systemet på forhånd, så vi vælger lidt at gøre det hele lidt baglands, hvilket så har stillet lidt udfordringer til de folk, hvad der skal håndtere vores fakturer, fordi både når vi modtager dem som PDF-filer, og vi laver vareafløft, og når de kommer som elektroniske fakturer, så skaber det jo nogle udfordringer, hvis det er, at du ikke kender varerne i forvejen. Så i Kærgaard-scenariet vil jeg nok mest lige håndtere noget af det vigtigste. En ting er, hvad Unikonta kan, hvor Solar måske er vores modpart, eller ikke vores modpart, en af vores store leverandører, hvordan de arbejder med vores data, og så en anden situation, hvor det er noget andre både, alle andre leverandører. Unikonta-wise har vi jo den mulighed, at vi på ugentlig basis får et totalt kartotek af varer fra vores hovedleverandør læst ind og opdateret hver onsdag fra Solar. Så vi har omkring 230.000 varer nu, hvor der hver uge bliver opdateret, sådan så vi til hver en tid kender de rigtige kostpriser og salgspriser. Vi har så også fra de vareindlæsninger, vi laver, har vi så også oprettet dem i vores varenavngrupper, så vi har vores konverteringsnøgle fra leverandørens varenummer til vores egen varenummer. Det gør, at vi i batchflow, når vi modtager en faktura fra Solar, så kender vi altid varenummeren, hvilket så gør, at det er dejligt nemt. Den kan afløfte varenummeret, og så kender vi jo allerede, i systemet kender vi det jo så, og i og med, at vi ikke har en indkøbsordre oprettet på forkant, hjælper FutureLinker så med at generere en indkøbsordre i det øjeblik, vi modtager varerne. I de situationer, hvor det ikke er Solar, så kender vi ikke varerne. Der har vi jo sådan set, i tidens morgen havde vi et diverse varenummer. Vores indehaver kunne ikke lide, at det stod diverse på en vare, så det fik vi så konverteret om til, at enten var det en el-vare, eller var det en IT-vare, eller en mekanisk vare, eller en special item-vare. Så vi har mulighederne for at konvertere dem i batchflow. Hver leverandør kan vi smide ind i en kasse, så hvis det kommer varer fra den leverandør, vi ikke kender, så smider den automatisk et af de der prædefinerede varenummer på, som så er ydelsesvarenummer, hvilket gør, at vi ikke kører lagerbeholdninger på dem, men den opfører sig lige som den skal i vores verden, i og med, at vi har en varelinje, og når vi så eksporterer den fra vores fakturascannersystem, så i det øjeblik, at vi kører den over, så opretter vi en indkøbsordre med det samme, og i samme øjeblik i Kærgaard-regi vil det så også sige, at den hyppigst bliver smidt på et projekt med det samme. Så vi har en verden i Kærgaard, hvor det er, at fakturerne bliver godkendt på baggrund af de fakturer, hvor brugerne de ser på skærmen. Og så forholder de sig egentlig ikke til mere. Så resten det er systemopsat, at det hele det opfører sig som det skal med, og det kører fra Unikonta over
eller fra Unikonta siger så, fra Batchflow over i Unikonta, og så i Unikonta, der bliver det så automatisk smidt ud på de der projekter, hvad der vi skal på. Vi er nok, og der kan Jesper måske lige komme med, vi er nok en af de virksomheder, der bruger Unikontas projektmodul rigtig meget. Jeg tror også, det er derfor, at vi måske er en spændende virksomhed med, bare for at vise, hvis det ikke er almindelig indkøbssalgsordre, hvad så hvis det er en indkøbsprojektordre, og så bliver den behandlet i projektet, som så på sigt bliver faktureret. Så det er jo de muligheder, at man som udgangspunkt, hvis du kender varerne, så kan vi håndtere det. Hvis vi ikke kender varerne, så har vi lavet et opsætning til, at det er ligegyldigt. Så dribler det bare videre, og det bliver behandlet rigtigt, og priserne og alt det passer. Så det er jo i vores optik noget, der gør hverdagen rigtig let. I forhold til, hvor man tidligere har haft nogle lidt besværligere systemer, hvor det var, at man måske skulle varetage mange flere manuelle handlinger undervejs. Ja, og der kan jeg også lige byde ind med, at faktisk lige nu sidder vi og arbejder på også muligheden for egentlig at tage den skridt videre, og også oprette varen. Så når der kommer en faktura, og så hvis man nu vil, i stedet for at smide det på en standardvare eller lignende, så egentlig bare gå ind og oprette varen i Unikonta med det samme. Måske for noget sporbarhed, eller så man kan trace tilbage, hvor var det hvilken faktura var det, den her vare kom fra, når man prøver at videresælge den til en kunde eller lignende. Så der får vi faktisk også muligheden snart til at oprette varerne i samme moment, som vi opretter indkøbsordren, inden den bliver bogført, så man har det hele. Så man egentlig kan automatisere 100% af processen, hvis man vil have det på den måde. Ja, og hvis det er, vi skal kigge lidt på det, så forskellen på det at oprette varerne, og så den løsning, I kører fra Solar. Solar har I en prisaftale med, og der kender I kostpriserne og så videre, så I ved, hvad I skal sammenligne med, kan man sige. På den anden måde, der går man ud fra det, der er bestilt, det er det rigtige, der kommer ind, og så, men det er stadigvæk bestilleren, der godkender det, inden at det bliver bogført ind på det tilhørende projekt og finans og så videre. Ja, det er præcis. Vi er jo en produktionsvirksomhed, så som vores kære indehaver altid siger, at vi gider i Kærgaard-regi, gider vi ikke bruge tid og ressourcer og kræfter på at få varerne oprettet i vores system. Fordi at når det er, at vi er en projektvirksomhed, så er det typisk projektet, der styrer, hvad er det, vi skal bruge af diverse dele. Så rigtig mange af de dele, hvad det er, vi bruger, som ikke er fra vores standardsleverandør, som har et udvalg på de der 230.000 varer, hvad vi kan vælge mellem, så står vi jo i situationer, hvor vi nogle gange skal finde nogle alternative varer. Den vare til det givne projekt er ikke sikkert, at vi skal bruge det igen næste gang. Og hvis vi kommer til at bruge den igen, så måske først om et år eller to. Så vores interesse i at logge priserne på den måde, er egentlig ikke rigtig til stede i Kærgaard. Fordi det er dem, der finder varen, det er også dem, der bestiller varen, og det er også dem, der laver priserne eller prisaftalerne med leverandøren med det samme. Så det mest oplagte er jo så også, at vi siger, fra administrationsside gør vi sådan der. Vi kontrollerer selvfølgelig, at alt er på plads, og at kreditorerne er oprettet korrekt og valideret. Men derfra, så er det sådan set op til indkøberne selv at tage stilling til, skal vi godkende den her faktura med de her priser eller ej. Og som udgangspunkt, så dribler det hele jo fint igennem, men de har også muligheden for at afvise et bilag. Det er jo nogen, der er skarp nok på det lige at kigge, den pris, der står på den faktura, det var sgu ikke den, jeg aftalte med ham, og så kan man lige parkere dokumentet, eller afvise det, eller komme med en bemærkning i retur, at det kommer en kreditnote af en ny faktura fremsendes til administration, sådan, så vi kan håndtere det bagvedliggende. Så på den måde er det jo ikke rigtig noget, der bliver sammenlignet. Det er, priserne bliver som udgangspunkt godkendt af de folk, der sidder med projekterne, fordi det er de eneste, der kender priserne. Og det er også derfor, at vi er lidt specielt på det front. For jeg ved ikke om, hvis man springer til vores søster
virksomhed, som ligger lige over på den anden side af vejen, de gør det stik modsat. Og deres virksomhed er struktureret på en anden måde, for selvom de siger, at de producerer brødpakkermaskiner, det er jo det, vi joker lidt internt med i huset her, at det er jo en standardvare, de producerer. Så de laver nogle kæmpe maskinerianlæg, hvor der kan håndtere brød. Og når du spørger dem, er det ikke noget som helst, der er standard derovre, fordi det er ikke 2 af de maskinerier til x antal millioner, der er ens. Men selve grundkonceptet er lidt det samme, når det er, at de håndterer sådan et setup, hvor de skal bygge det. Så de har også strømlignet deres processer meget bedre, hvis du sidder med en administrationshat på og vil have styr på alle vegne, om det hele det kører rigtigt. Der er det meget mere strømlignet, fordi at der har et udfald typisk kun et ja eller nej. Hvor her der har vi ja, nej måske, det kommer an på, hvad måned vi er, hvad dag og så videre. Men når du kan strømligne på den måde, gør rent faktisk også, at vi kan begynde at automatisere meget mere, hvilket jo i min optik er en god fremgang. Men det er nok også, fordi jeg sidder med en optimeringshat på. Det er mange, der har en modsat holdning, der synes, at det er meget irriterende. Men ikke desto mindre. De har strømlignet det så meget derover, at de har jo nogle tegninger, når de står og laver et kæmpe projekt. Så står de og brækker det hele ned i deres tegningsprogram til alle små elementer. Når de så har en komplet liste over det maskineri, så har de mekaniske dele, og de har eldele. Alle mekaniske dele, hvad de har, de får et tegningsnummer, og de tegningsnummer, de bliver så automatisk indlæst i Unikonta via nogle bumfiler. Sådan så hvis vi ikke tidligere har produceret det der lille knækbeslag med 2 huller i, jamen så kender vi det ikke i forvejen, så opretter vi det i systemet. Og når man så opretter det i systemet, så har man så også muligheden for, at man lige pludselig kan trække de bumlister ned i nogle disponeringsbilleder. Og så hvis du har et overordnet varenummer, hvad det hedder pakkeanlæg X, så har Unikonta og så den feature, at du har styklister. Så rækker de det så ned i underpunkter, og hver underpunkt har igen en masse underpunkter, og så til sidst så er du helt ned på alle elementerne, hvad det er derinde. I Unikonta kan du så bare sætte det overordnede varenummer ind, udfolde stykliste, og så begynder den ellers bare at komme med en rigtig lang liste af varenummer, du skal bruge for at producere det her enhed. Og det er flere tusind varer. Men ud fra de varer, der kan du allerede på daværende tidspunkt begynde at disponere over dem og slå dem sammen i grupper. Og sige, de her dele her, dem får vi typisk fra den her leverandør, og de her, dem får vi fra den her leverandør. Og så har du allerede indkøbsordrene, hvor du kan generere med det samme inde i Unikonta. Og så kan vi sende dem afsted til vores samarbejdspartnere. Det har så jo så også den dejlige effekt, at når vi så har genereret indkøbsordrene på varelinjerne, hvor vi lige præcis har defineret, at det er til det her projekt, de skal på den her opgave i projektet, det er allerede defineret i indkøbsordren. Så når ordren så kommer hjem, og vi modtager en faktura i batchflow, så har de den funktionalitet, hvad det hedder en match-funktionalitet, hvor den simpelthen trækker alle linjerne op fra fakturen, og så sammenligner den med alle linjerne fra vores indkøbsordre. Og så derinde kan du begynde at sige, enten manuelt, den her linje matcher med den her linje, den her linje matcher med den her linje, den her linje matcher med den her linje. Eller kan man også bruge nogle automatiseringsprocesser, hvor det ligger derinde, hvor du sidder og, ja, det er jo Morten, der har 20 gange det. Hvor man sætter en masse ting op, hvor den selv matcher det. Og det er jo faktisk der, hvor jeg synes, at det også er lidt smart nogle gange, at robotten kan fange 95% af ens arbejde. Men hvordan var det lige præcis, Morten, alt det der? Ja, altså der er jo lidt forskellige måder at gøre det på, og vi har også kunder, der gør det lidt forskelligt. Men det den starter med at matche på, det er jo, at når der kommer en faktura med et indkøbsordre, så ved vi ligesom, hvilken indkøbsordre vi skal kigge på. Og så prøver den at matche alle de varelinjer, der er på fakturesiden, mod alle de linjer, der er på indkøbsordresiden. Typisk det modtaget, men man kan også godt matche mod det bestilte, hvis man nu for eksempel ikke kører nogen former for lagerstyring. Og den prøver først på varenummer, og derefter på varenavnegrupper. Altså hvis man nu har lavet
kreditorspecifikke lister med det her varenummer tilsvarer et andet varenummer hos kreditoren. Og så har vi også noget, vi kalder vægtet match, hvor den egentlig går ind og vægter antal og stykpriser og linjetotaler og tekster, og egentlig går ind og sammenligner, hvad er det, der passer sammen. Så den egentlig går ind og tager hver varelinje og siger, okay, den her varelinje minder mest om den her indkøbsordrelinje, fordi priserne er snorlige, men teksten er lidt anderledes, så kører det helt automatisk. Og der har vi også en anden kunde, der decideret ikke har nogen varenumre, fordi de kører varianter i Unikonta, og så er det der, det styres. Så der går den egentlig bare ind og kigger på alle teksterne og sammenligner der. Og så er der også en masse, jeg kan også godt vise det lidt, hvis der er tid til det senere, men man har også mulighed for at opsætte en masse regler til at acceptere differencer automatisk, eller hvis fakturen bare stemmer, jamen, så send den videre til Unikonta med det samme, eller send ud til en køber, hvis der er en difference, og den slags ting. Så der er i hvert fald en masse muligheder til at automatisere så meget som muligt, fordi vi har også automatiseringssatten på i FutureLink, så jo mere man kan køre igennem automatisk inden for rimelighedens grænser, jo bedre. Ja, så hvis du så også har nogle ekstraordinære behov, så er I jo altid gode til at hjælpe jeres kunder med og hjælpe med opsætningen, hvor det er, at man tilpasser koden specifikt til, ja, i vores eksempel er det jo så vores virksomhed, hvor vi har haft nogle leverandører, hvor der har været nogle udfordringer med. Det kan være afgifter, hvad det var, at man ikke lige helt kunne finde ud af, hvordan det var, det blev afleveret de linjer, hvor man så har været inde og skræddersyet det til. Vi har også haft en overgang, hvor det er, at vi har fået varer, eller vi har fået fakturer leveret elektronisk, hvor det var, at kunderne, hvad der sendte det, de brugte ikke varenummer. Det lignede nogle gange noget varenummer, men det var ikke det, de brugte. Det var simpelthen manuelt hardcopyet i teksten, hvad det var, vi ville gerne have, de skulle kalde det varenummer. Så det er jo lidt svært at søge på, at det er den her vare, når det er, at du ikke har nogen vare at referere til. Nå, så var det jo så, Morten, Henrik, kan I ikke hjælpe os med at gå ind og lige på den her leverandør og screen vareteksten, for om det er noget, der matcher de her varenummer, hvad det er. Jo, kan vi godt. Og så satte man så det til, hvilket jo så igen har sparet os en masse tid fremadrettet. Og med alle de andre afledte effekter med, hvad folk de kan finde på at lægge på i gebyrer, specielt når det er faktureringsgebyr, administrationsgebyr og fragtgebyr og alt sådan noget, der har vi jo også været inde og sige, jamen, hvad er det rent faktisk for nogle gebyrer, hvad vi bliver bonget for? Og en af de gode ting, hvad det var i SR-Pack, det er, at når det er, at du bestiller varer, så ved du godt, hvad varerne de koster som udgangspunkt. Hvis det er prisdifference, så kan den jo selvfølgelig også acceptere det til en vis grænse automatisk, eller gør vi jo det selv manuelt. Men du er ikke altid herover, hvor meget der kommer på i miljøgebyr, og i fragt og paller og alle mulige andre. Så der har vi i vores verden puljet 7 forskellige varenummer, som du simpelthen bare kan stå og sige, jamen vi har 8 linjer på leverandørfakturen, vi har 5 linjer på vores indkøbsordre. Hvad er de sidste 3 linjer? Okay, fragt, paller, emballage. Nå, så går vi ind, og så lægger vi den her på som tillæg som fragt, den her som tillæg på emballage, og så videre dernede. Der har vi 7 forskellige grupper, hvor vi kan håndtere det i. Og det gør jo bare hverdagen meget nemmere, at du forholdsvis hurtigt, når du står og kigger på et dokument, finder ud af, hvad er afvigelsen? Jamen det er fragten, okay, det er fragt, og så videre, i stedet for at skulle til at gå ind og oprette ekstra linjer i en indkøbsordre for at kunne håndtere det. Og i kombination med bogførings- eller med varegrupper og bogføringsopsætning på varegrupperne, er vi faktisk nået rigtig, rigtig langt med at bogføre specifikke varer ud på specifikke finanskonti. Når det er, vi står og siger, jamen det her det er en rabat. Det her det er et gebyr, hvad det skal håndteres på den ene måde. Det her det er noget på den anden måde. Så opretter vi simpelthen varenummer og en varegruppe til det, så hele bogføringsopsætningen også spiller. Så skal vi ikke til at tænke på det bagefter. Det er meget fleksibelt på mange punkter, hvordan det er, at du vælger at angribe de forskellige opgaver. Og det er jo nok flere veje, der fører til Rom.
Vi har bare valgt at gøre det på en måde i den ene virksomhed, en anden måde på en anden virksomhed. Begge dele de fungerer. Og så ligger der nok rigtig, rigtig mange fornuftige handelsvirksomheder midt imellem, hvor det er, at deres varer ind på lager og varer ud af lager, den nok er lidt mere strømlignet, end vores virksomhed er. Ja. Hvis jeg lige prøver at skifte til den slide her. E-delivery. Nu springer jeg lige til noget helt andet, fordi I er jo også ret høje på modtagelsen af e-fakturer. Det kunne godt tænke mig at høre om, hvorfor er det, I er langt over 80%, 85%. Det er jo flot, men det er meget unormalt i forhold til danske virksomheder. Hvad er det, I lige har gjort der? Plus, kan man så sige, hele det her e-delivery, altså e-ordre, e-følgesedler osv., er det noget, I begynder at tænke ind i? Nu man snakker så meget e-fakturer i det hele taget. Vi har alle dage været rigtig glade for e-fakturer. Men det er også mest fordi, at formatet er bare meget mere strømlignet. Det er ikke så meget usikkerhed omkring tolkningen af, hvad det er, vi står og kigger på. Så derfor er vi rigtig glade. Og når vi siger 85%, så er det i Kærgård. SR-pack ligger nok nærmere på 65%. Men det skyldes så måske også, hvor det er, at ens kunder befinder sig, og hvor ens leverandør befinder sig henne. I Kærgård bruger vi mange danske leverandører, og generelt i Danmark er vi nok langt foran på det punkt, hvor man i resten af verden måske halter lidt bagud i forhold til. Og når det endelig er, at vi får nogle nye leverandører, så gør vi altså rigtig meget for at sige, at vores første valg er ikke vores PDF faktura e-mail, hvad det er, vi sender til dem. Vores første valg, det er altså at sende vores GLN-nummer til dem, sådan så de kan sætte det ind i stedet for. Og når vi modtager fakturer som PDF'er, har FutureLink eller Batchflow så også den dejlige feature, at du får sådan en lille dejlig information nedenunder, at den her leverandør kan også levere via e-fakturering. Nå, jamen så er det bare at skynde sig at ringe til dem og se, om de ikke gider at sende til vores GLN-nummer i stedet for vores faktura-e-mail fremadrettet. Vi er proaktive på at få folk til at skifte over på e-fakturering. Det har været 2 gange, mens jeg har været der i halvandet år, hvor vi har gået den anden vej. Men det er jo simpelthen fordi, at det er maskinstationer, vi handler med, og deres e-fakturering simpelthen ikke kunne levere de informationer, vi havde behov for. Så der skulle vi faktisk have pdf'en. Ja. Jeg tænker også jeg tænker også lidt, at nu er det ikke så specielt aktuelt nede i jer. Det er jo sjældent, at man bestiller sådan en stor anlæg direkte ved at sende en ordre afsted til jer. Der er altid en sælger blandt ind i det, men hvis man snakker en handelsvirksomhed, og du har noget B2B, og det er dine kunder, de bestiller de samme ting gang efter gang, så få dem sat op til e-ordre, fordi så lander dine ordre direkte ind i Unikonta. Det er jo 100 gange nemmere, end du selv skal til at taste og så videre. Og sammen med Batchflow er der jo også en løsning på, at hvis de skulle komme på PDF'er, så kan vi få Batchflow til at læse dem af og oprette dem som ordre ind i Unikonta. Så der er en masse testarbejde at spare, hvis man går ind og bruger de her muligheder. Ja, præcis. Ja. Og der er også mange af de processer, som Kærgård specifikt har fået opsat, der nærmest kun er mulige på grund af, at de især for eksempel Solar, som også blev nævnt, fordi dataene er så struktureret fra OJO-fakturer eller e-fakturer, så gør det også bare, at vi har muligheden, værktøjskassen for, hvor meget automatisering vi kan lave, og hvad vi kan hive ud af data, er også meget bedre med e-fakturer end med pdf'er, fordi det bare er 100% det samme hver gang. Så det er også det har, jeg vil ikke kalde det et krav, men det har i hvert fald gjort mange af processerne, Kærgård har snakket om og ønsket, noget nemmere, fordi de er så bare fremme på e-fakturafronten. Jesper, når du er ude ved kunder og så videre, og mange af de sager, du sidder på, du har jo en rigtig stor berøringsflade derude.
hører du flere kunder, der taler om e-ordre, e-følgesedler og de ting og sager, eller er det sådan sort snak endnu, eller hvad? Altså, jeg synes, det går for langsomt, fordi man har jo snakket om det her i rigtig mange år, og det er mange gange, når kunderne bliver presset ud i det og siger, jamen okay, I leverer til Mærko, eller I leverer til Coop, eller et eller andet, så vil de gerne kunne sende ordrene direkte. Så det er mere den vej igennem. Men det er jo bare efter bogføringsloven og så videre, så kommer der jo mange flere på her. Altså, der er mange flere muligheder for. Er det ensartet, bestiller I på de samme varenummer og sådan noget, så får dine kunder til at sende det igennem der. Det er nemmere for alle parter. De kan oprette et indkøb over hos dem, og så skyder det afsted. Og så ligger der en ordre i jeres system. Der er ingen ventetid på, at den er inde i systemet. Den er bare tastet for dig. Så, men ja, det er et fortal, der gør det endnu. Ja. Men vi ved jo også, at e-faktura, jeg kan ikke huske, når det blev introduceret, men vi er ikke helt i mål nu. Så, det er nogle år siden. Ja. Men faktisk er det sådan, det er jo i høring lige nu her fra Erhvervsstyrelsen og Nemhandel, at man per 1. juli skal alle ERP-systemer på det danske marked, førstevalget skal være modtagelse og afsendelse skal være e-faktura, så man skal faktisk fravælge for hver klik, eller for hver gang man sender det, at det skal være en e-mail PDF. Både at modtage og at sende. Så det er jo noget, der vil, altså en ting er, at ERP-systemerne er klar til det, det er den ene ting. Den anden ting, det er så, at så nu bliver vi jo presset lidt på at sige, at nu skal vi tage stilling til, at vi vil gøre det på en anden måde end e-faktura standard. Men personligt kan jeg jo slet ikke se, hvorfor det er, at man ikke vil modtage en e-faktura. De gange, hvor det er, at det har været en udfordring med at læse den, hvis det endelig var, at man skulle have nogle øjne på den, der er tit og ofte, der er det også mange leverandører, de er så flinke, at de vedhæfter simpelthen bare fakturaen i EDI-fakturaen, når vi modtager, og så lægger den som et bilag på. Så hvis du er i tvivl om den elektroniske faktura, jamen værsgo, se på den PDF-genererede, om den matcher. Ja, en af de ting, vi nok har hørt mest, altså det er nok primært før i tiden, det er ikke så meget længere, det er også, som du Dennis nævnte, at der er nogle leverandører, hvor der er systemer, det er det system, de bruger til at sende fakturaen, måske er lidt begrænset, så de sender ikke al den data med, som man får fra PDF'en, som de har været vant til at fylde i med en brødtekst på 1,5 side, som måske ikke er med i e-fakturen. Men der er løsningen jo at smide PDF'en med. Hvis ikke systemet kan tilpasses, så kan man jo altid sende et link eller en vedhæftning med til at få det vist frem. Men jeg leder også lidt efter, at det der er der flere styrker i, at det er en e-ordre, vi får, ikke? I stedet for, at det er altså igen også en e-mail PDF. Her afslutningsmæssigt, lige på falderæbet her, Morten, vil du vise noget af det, som Dennis har talt om, bare lige kort, og måske også lige vise, hvad er en e-faktura? Der er stadig, jeg kan se på nogen, jeg kender fra listen her, der ikke ved, hvad en e-faktura er, eller i hvert fald ikke bruger det særlig meget. Det kunne jo også være udenlandske leverandører, som ikke er så skarpe på det nu. Men du har jo lavet det her style sheet, som får det, og du rører netop i det der med at sige, jamen vi ved, at dataen er i filen, men den bliver ikke vist. Så hvad er det egentlig, det betyder? Ja, jeg kan da godt lige give en hurtig introduktion til, hvad det er. Og Dennis, du skal også bare byde ind, hvis du har nogle guldkorn til et eller andet. Men det er egentlig bare lige at vise, altså nu har de fleste af dem, der sidder her i dag, nok set, hvordan batchflow ser ud. Men i bund og grund, så hvis det er en PDF-faktura, så scanner vi den for al den information, der er. Nu ved jeg godt, at vi lige har snakket en masse e-fakturer, men vi har jo stadig masser af leverandører uden for EU, uden for Danmark, der ikke er så meget ved på bilet. Så når man har sådan et eksempel her på en PDF, jamen så scanner vi alle de varelinjer, der er fra fakturen. Og når man så modtager den her faktura, så prøver vi helt automatisk at matche den op med de indkøbsordrelinjer, man har i Unikonta. Og sådan den måde, det fungerer på, det er, at
vi har det her visning, hvor vi har selve fakturlinjerne på venstre side, og indkøbsordningen på højre side. Og når den lander i batchflow, så har den prøvet at matche så meget af det her, som den kan, helt automatisk. Og det kan være på varenavne eller varenumre, det kan være på varenavnegrupper, hvis man kører det, og det kan også være det her vægtet match, som jeg nævnte, hvor den egentlig går ind og kigger på teksterne og antal af varepris og linjeresultater, og går ind og siger, hvad er det, der passer bedst sammen, og laver et kvalificeret bud. Og alle de grønne linjer, det er linjer, der er matchet helt automatisk, og bare passer 100%, som ens indkøbsordre lyder på. Og det er jo en af fordelene ved at sidde med det her, det er, at man får alle de her differencer og sådan nogle ting i øjenhøjde, og hvad passer ikke. Det kan godt være lidt sværere, kunne jeg forestille mig, i Kærgård, hvor at når man opretter indkøbsordren, så skal man jo være lidt mere på forkant med priserne. Man skal jo huske, hvad det var, man bestilt. Og jeg ved ikke, Dennis, er det en udfordring, I har i Kærgård, med at priserne de ikke stemmer, eller er de bare gode til at huske? Hvad gør I egentlig der? Jamen, meget hurtigt kan jeg jo så godt fortælle, at i Kærgård SR-Pack gør vi arbejdet i den stringente rækkefølge. SR-Pack laver vi alt arbejde på bagkant. Ja. Vi har valgt at lave et stort BI-setup på, hvor det er, at vi kontrollerer fakturerne typisk på vores projekter. Vores projektledere, de er alligevel inde og kontrollerer projekterne jævnligt om, hvad det er, og det er også der, de fanger de fakturer og de varer, hvad de har bestilt. Det er blevet endnu mere vigtigt, efter det er, at man har sagt, at vi simpelthen autogodkender alle vores fakturer fra Solar. Så det er, vi kender varenummerne, hvis rekvisitionen den er sat korrekt op, hvilket den er i 99% af tilfældet, så ved vi allerede, hvorfor et projekt, hvilken opgave den skal op på, hvad er varerne. Og når Morten og Batchflow de så modtager den, så bliver den simpelthen bare autogodkendt, og så ryger den over i Uniconta. Den opretter selv en indkøbsordre med det samme og laver projektjusteringerne. Så i Batchflow, der har vi jo så vores dokumentsporing, hvilket jeg så egentlig lige vil anbefale alle dem, hvad der er med her, at vi fik jo lavet hele opsætningen af flow over for Batchflow vedhæftet som en side 2 på vores dokumenter, sådan så man i vores ERP-system altid kan spore tilbage til, hvad er der sket på dokumenterne. Men der kan vi jo så, når det hele bliver autogodkendt, så er det jo ikke noget til hinder for, at Solar kan sende hvad som helst igennem. Men der fanger vi det så på bagkant, i og med, at det er en af vores store leverandører, den leverandør, hvor vi har haft et godt samarbejde med igennem mange år, og så vi stoler på hinanden. Og fejl dem kan man altid løse på bagkant med den leverandør. Det er andre leverandører, hvor man selvfølgelig skal være påpasselig med og stole blind på dem i første omgang, og så ender det med, at man betaler, og vi har vist betalt for meget, kan vi ikke få en kreditnota? Nej, det kan jeg sgu ikke. Så de situationer vil vi gerne lige spotte lidt før, hvilket også gør, at de ikke er autogodkendt. At de skal lige igennem et sæt øjne, før det er, at det er nogen, der trykker OK på dem. Men der udnytter vi simpelthen Power BI og andre metoder til at kontrollere alle vores indkøb på bagkant via vores projekter. Ja. Fedt. Vil du vise en sådan style sheet der, så vil du bare lige forklare? Ja, jeg vil bare lige hurtigt. Så det er jo meget indforstået, det vi siger. Ja, bare lige for at runde den her visning af. Så i SR-Packs tilfælde, så er det typisk det her brugerflade, de vil blive mødt af, hvis der er nogle differencer, hvor man ligesom kan se, jamen prisen, den varierer i forhold til det, vi har bestilt. Vi har bestilt det til en pris, vi har modtaget det til en anden pris, og så er det ligesom her i Batchflow, man tager stilling til, om den prisforskel er okay. Det er for eksempel at acceptere differencen, eller tage fat i sin leverandør for en kreditnota, hvis der er en prisforskel, man ikke går med til. Og det er også her, man kan holde styr på, for eksempel hvis man modtager en delfaktura, kan godkende differencen, og så ved vi i Batchflow, at vi har reserveret de 50 af dem, så selv hvis man ikke har bogført den her faktura endnu, så hvis der kommer en faktura mere på de næste 50, så ved vi godt, der kun er 50 tilbage, og hvis antallet er over, jamen, så ved vi også godt, at der er et eller andet, der ikke stemmer her, nu er vi ved at blive faktureret mere end det, jeg har bestilt eller modtaget. Og det gode ved det der, det er, at den ændrer også automatisk i vores system,
indkøbsprisen, når det er, at vi accepterer prisdifferencerne. Så vi kan altid tracke udviklingen af priserne på de givne varenumre, og hvordan det er, de bevæger sig op og ned. Lige præcis. Og til sidst, hvis man har en linje, der ikke er med på ens indkøbsordre, så man for eksempel, hvis man ikke har kendt omkostningen til det, så kan man gå ind og markere den som et tillæg. Og så har man for eksempel et varenummer til fragt, eller lignende, eller emballage, og så opretter vi egentlig den her linje på indkøbsordren, inden vi bogfører den, eller tager den med på fakturen, så man ikke behøver så at gå ind og få det til at passe ind på sin indkøbsordre, eller skal ind og oprette noget. Og bare lige for at vise en e-faktura, så har jeg nok lige en liggende et eller andet sted lige her. Fordi vi har nok en TDC-faktura lige her, det jeg kan vise frem. Så har vi så har vi et eksempel her. Det her, det er vores eget design af e-faktura, og det er egentlig primært lavet, fordi at vi blev trætte af at høre på, eller nok primært mig, der blev træt af at høre på vores kunder sagde, at Erhvervsstyrelsens e-fakturadesign var grimt. Så vi har lavet vores eget, der minder lidt mere om en pdf, og fordelen er jo, at dataene de altid er præcis som leverandøren har lavet det, og det er meget struktureret, og ulemperne er jo, at man ikke får de pæne firmalogoer eller farver, men man ved altid, at dataene står præcis samme sted, lige meget hvilken leverandør det er fra. Og det her, tror jeg også lige har et eksempel. Det her er et eksempel på, hvordan en e-faktura ser ud, direkte fra Erhvervsstyrelsens eget design. Så, og der er nogen, der har, synes det er fint, og der er nogen, der bedre kan lide det andet, så der har man også de muligheder. Det skal jeg lige høre mere om. Det vidste jeg ikke engang, I kunne det der. Hvad? Har du ikke hørt det? Nej. Så har du ikke læst Claus' mails? Læser du ikke den? Åbenbart ikke. Men ja, det var vores eget design, vi har lavet, hvor man ligesom kan udvide. Det er lidt mere... Det er Morten, der har lavet det. På det til at ligne pdf. Ja. Så det er også en mulighed. Vi har 1 minut tilbage, så jeg synes, vi har ramt meget godt on time. Er der noget, Dennis, Jesper, Isen lige vil runde kort af med, eller Morten? Nej. Ellers så sender vi sender noget opfølgningsmateriale og ting og sager ud, og vi havde en meget lang PowerPoint-præsentation, men jeg synes faktisk, at vi kom godt derud af i det her webinar ved simpelthen bare at tale ud fra praktisk erfaring og ud fra slides i stedet for at tage det der meget tunge vej og så videre ud af. Og vi ved også, at der er mange, der har meldt sig til i dag, som jo ser det her ved lejlighed, fordi vi lægger det ud på vores YouTube-kanal. Så man kan se det ved lejlighed. Og så også bruge sit standsarbejde, så også de forskellige forhandlere, vi også har med på det. Så jeg tror med det her, så tror jeg bare, vi skal sige, Dennis, rigtig, rigtig mange tak for både dine forberedelser og dine indledende dialoger. Jeg har lært meget om, hvad det er, I præcis gør, hvad det er, vi er kommet til at sælge. Det ved ikke, som jeg ikke ved noget om det, men det detaljer, som I og 3 andre arbejder med. Men jeg har jo ikke med hver dag, også dig, Jesper, så, ja. og Morten. Så ja, tak for den gang, vil jeg sige, og ja. Tak. Jamen, tak for nu. Ha' en god dag. Hej.